بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله سبحانه وتعالى هنسيا سنة يهنسيا نون سنة بود som bevidner over jer, som er vidner over jer, ligesom vi havde sendt bud til Firaun. Men Firaun, han var ulydig over Allahs sendte bud, så tog vi ham med hård hånd. Den anden ting, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er ikke tilfreds med, at man laver shirk med ham. Man sætter nogen ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala i hans tilbedelse, hverken en engel, der er tæt på ham, eller en profet, som er nedsendt. Og beviset for det, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at sandelig masajid, det tilhører Allah, lad være med at tilkalde andre ved siden af ham. Og den tredje masala, som er vigtig at lære, det er, at ham, som adlyder Allahs sende bud, og ved, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er en, det er ikke til for ham at have kærlighed til den, som går imod eller bekæmper Allah og hans sende bud, selvom det er den tætteste person til ham. Og bevis for det, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, du vil ikke finde nogen folk, der tror på Allah, og den yderste dag, de som kæmper imod Allah og hans sende bud, at de tager dem som deres nære allierede eller venner. Selvom hvis det er deres fædre, eller deres børn, eller deres brødre, eller deres familiemedlemmer. Allah subhanahu wa ta'ala, han har tilskrevet i deres hjerter iman, troen, og han har hjulpet og støttet dem med ruh. Og Allah subhanahu wa ta'ala vil lade dem indtræde i jannat i haver, hvor under dem, der kommer, der løber floder, de vil være for evighed. Allah subhanahu wa ta'ala vil være tilfreds med dem, og de vil være tilfreds med ham. Det her, det er Allahs parti, og sandelig Allahs parti, det er dem, som er succesrige. De her tre masail, som Sheikh al-Islam, Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, han har nævnt, de har noget forbindelse til det, som vi har talt om sidste gang, og det har også forbindelse med det, som kommer efter det her. Sheikh, rahimahullah, han begynder igen med, i'lam rahimakallah, ved, må Allah subhanahu wa ta'ala have barmhjertighed over dig. Det anden gang, han nævner det her, og det er, for at indikere og understrege, at barmhjertighed fra at lære eller undervise, det er vigtigt. Og så skriver han, at det er obligatorisk. Det er ikke sunnah eller mustahab eller noget, men det er wajib. Det er obligatorisk for hver eneste muslimsk mand eller kvinde at lære de her tre masail. Hvad er de her tre masail? Det er dem, som er nævnt i den her bog. Før havde han nævnt fire masail sidste gang, som vi nævnte. Nu nævner han de tre masail, og så i næste kapitel, der nævner han tre masail igen. Hvorfor nævner han de her tre masail? Fordi det er dins usul. Det, som din er baseret på. Den allerførste af de her masail, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt os for et formål. At vi mennesker, vi er ikke blevet skabt for uden noget. Ja, vi er ikke blevet efterladt. Vi blev skabt, og vi blev efterladt. Nej, men med vores skabelse. At Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os. Der er et kæmpe stort formål med det. Og der er en visdom bag det. Og Allah subhanahu wa ta'ala har ikke efterladt os til os selv. Og Allah subhanahu wa ta'ala viser os, eller forklarer os det i Quran al-Karim, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt livet og døden. Hvorfor? For at teste jer, for at prøve jer, hvem er jer, der kommer med de bedste handlinger? Hvem er jer, der vender tilbage til Allah med de bedste handlinger? Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Tror I, at virkelig, at vi har skabt jer for ingenting? Yani, at vi ikke har haft et formål med jeres skabelse, وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, og I vil aldrig vende tilbage til os. Men sandelig, Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os med et formål, og vi alle sammen skal vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala på et eller andet tidspunkt. Og mushrikien, de plejer at tro, at de vil aldrig vende tilbage til Allah. Det er kun det her liv.
Vi kan nyde livet, vi kan feste, vi kan have det sjovt, vi kan gøre, hvad vi har lyst til, og det er det her. Og hvad der sker bagefter, det tror vi ikke på. For der er Allah al malikul haq, og derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at Allah subhanahu wa ta'ala er større end det her. Allah har magt til det her. Så det, som de tror på, det, som de påstår, at Allah subhanahu wa ta'ala ikke har magt til det, at give den en nyt liv, og den i den næste verden, for der er Allah al-Malikul Haq. Han er ophøjet over det, som de tror, og de påstår omkring Allah subhanahu wa ta'ala. Og den batil, og den falskhed, som de tilstår omkring Allah subhanahu wa ta'ala, at Allah subhanahu wa ta'ala, han ikke har, at han vil ikke skabe os igen. Men hvad er endelig formål med os, med vores skabelse? Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt det i surah Dhariyat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Jeg har ikke skabt jinn og mennesket med et formål, og det er liyabudun, at de skal tilbede mig alene. Yani, de skal tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene. Det her, det er formålet med skabelsen. مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Jeg vil ikke have noget belønning for de her folk. De her mennesker, jeg har skabt dem. Hvorfor? At de skal tilbede mig. Men når de tilbeder mig, jeg ønsker ikke noget belønning fra dem. Det er mig, der er forsyner. Det er mig, der giver den, som Allah subhanahu wa ta'ala fortæller os. Og det er ibadah, det er formål, hvorfor Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala også har lavet prøve til os i den her verden, at hvilken handlinger udfører vi. Udfører vi ibadah, underkaster vi Allah, eller vi ikke udfører ibadah og ikke underkaster Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor Allah han siger, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, for at prøve jer, hvem er blandt jer, der vil komme med de bedste handlinger. Ikhtibar og imtihan, prøvelse. I hvad? I tilbedelsen. Vil man komme med tawhid, med at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene, eller vil man også tilbede andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala, eller lave shirk? Og der er ikke noget tvivl omkring det her, at formålet med vores skabelse, det er, hvad? Tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala prøver os med vores tilbedelse, at vi kommer til at tilbede Allah alene, eller vi kommer til at tilbede andre ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os for et formål, men hvem skal fortælle os det her formål? Hvem skal fortælle os, hvad er vores formål i livet? Selvfølgelig var det nok, at Allah subhanahu wa ta'ala sendte et budskab til os, at vi er skabt for et formål. Men Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte sine bud og rusul og anbiya for at vise os vejen til Allah subhanahu wa ta'ala. Vise os vejen til vores formål. Og hvordan vi skal tilbede Allah, fordi vi ved, at vores formål det er at tilbede Allah. Men hvordan skal vi tilbede Allah subhanahu wa ta'ala? Det er den vej, vores profeter og sine bud, de har fortalt os. At hvordan vi skal tilbede Allah. Fordi de her profeter, de kom, og sine bud, de kom, de viste os præcis, hvordan vi skal tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, de kom med gode nyheder fra Allah til de folk, der underkastede Allah, og dårlige nyheder og advarsler for dem, som var ulydige over for Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at hver eneste nation, Allah subhanahu wa ta'ala har benådet den med at sende et sendebud til dem, for at vejlede den. At Allah subhanahu wa ta'ala har kunne godt sige, og fint nok, vi har et formål i livet, vi skal selv finde ud af det. Vi skal kigge på stjernerne, vi skal kigge på himlen, vi skal kigge på skabelsen, så finder vi ud af, hvorfor vi er skabt. Men Allah subhanahu wa ta'ala har ikke efterladt os sådan. Men Allah subhanahu wa ta'ala har også sendt sine bud. Og ikke kun til os, at Allah subhanahu wa ta'ala har sendt rasul til os, men til alle nationer simpelthen. Til alle umam. Det er derfor, han siger, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, kama arsalna ila fir'auna rasula. Jeg har nedsendt et sende bud til jer, yani ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah har sendt os vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam til os, ligesom Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt et sendebud til Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala har selv et sendebud til ham,
for at vejlede ham og retlede ham. Barmhjertighed fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةَ لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger til Rasul sallallahu alaihi wasallam, jeg har sendt dig til alle mennesker, lige meget hvem de er, og hvornår de kommer. Men jeg har sendt dig til at komme med god budskab og advarsler. Og som jeg sagde, at det er ikke kun til os, vores umma, men det er alle umma, der er blevet nedsendt i sendebud. وَإِمْ مِنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَى فِيهَا نَذِيرًا. At Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at der er ikke nogen som helst umma, men Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt dem en nadir, en der advarer, en der fortæller den vej til Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. ذَكِرُوا فِي هَذَا سَنَبُوت. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, jeg sendte til hver eneste nation sendebud. ذَكِرُوا فِي هَذَا سَنَبُوت. Det viste os vejen, hvordan vi skal tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ. At tilbede Allah. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Og hold jer væk fra الطَّاغُوتَ. Alt andet, der bliver tilbedt foruden Allah subhanahu wa ta'ala. Derfor kan vi konkludere med de her ayat, at Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt os til formål, og Allah subhanahu wa ta'ala har ikke efterladt til os, at vi skal selv finde vores formål, men Allah subhanahu wa ta'ala har ovenikøbet sendt forskellige sendebud til at vise os det her formål. Og vis os vejen, vis os vejledning. Og vejen til Allah er kun én, som vi siger, اهدنا الصراط المستقيم. Vi beder Allah subhanahu wa ta'ala 5 gange om dagen i flere rak'at. Vi siger Allah subhanahu wa ta'ala, vi spørger ham, اهدنا الصراط المستقيم. Og Allah leder os den rette vej, den lige vej. Så den eneste vej, der leder til Allah subhanahu wa ta'ala, det er الصراط المستقيم. Og der mange gange, så hører vi det her, at folk sidder med nogle andre og siger til dem, okay, vi tilbeder Gud, I tilbeder også Gud, det er bare forskellige veje, fører til én. Na'udhu billah. Det er ikke forskellige veje, der fører til én. Der er kun én vej, der fører til én. Der er kun én vej, der fører til Allah. Og det er vejen af tawhid. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, inna dina inda Allah al-islam. Særlig din, som er accepteret hos Allah, det er kun islam. Så man kan ikke sige, at alle veje, de fører til Rom. Eller alle veje, de fører til Allah eller Gud. Nej, der er kun én vej. Det er islams vej. At man underkaster sig Allah. Man underkaster sig Allah med tawhid. Og man underkaster ham med at adlyde Allah subhanahu wa ta'ala. Og man har afsky og afstand fra dem, som begår shirk. Det her, det er islam. Så Rusul, de kom og fortalte folk deres formål med livet, og hvordan de skulle tilbede Allah subhanahu wa ta'ala, og at de skulle tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene, og ikke sætte nogle partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er også vigtigt at vide, at de fortalte os, hvilken vej der leder til Allah. Yani, hvordan vi skal tilbede Allah. Der er mange folk, de vil gerne tilbede Allah, men de synes, at deres måde at tilbede Allah, det er den bedste. Nej, jeg kan ikke tilbede Allah på den måde, jeg har lyst til. Men jeg skal tilbede Allah den måde, Allah subhanahu wa ta'ala vil have, at jeg skal tilbede ham. Altså, ellers kunne folk tilbede Allah na'udhu billah med alle mulige ting. De kunne stå med hovedet ned og ben op i 3 timer og sige, at jeg tilbeder Allah. Jeg gør det her for Allahs skyld. Nej, det går ikke. Men de her rusul, de har vist os vejen, hvordan vi skal tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. Og derfor, nogle ulama, de sagde, at det vigtigste det er, at alle sammen, de påstår, at de elsker Gud, de elsker deres skaber, de elsker Allah, men det som der er kernen, og det som der er vigtigst, det er, hvordan ved vi, at Allah, han elsker dig. Det er ikke noget med, at vi elsker Allah, men elsker Allah os. Yani, det er det vigtigste. Derfor de folk, der påstår kun, at vi tilbeder Allah, vi elsker Allah, og vi tilbeder med alle mulige ting, for uden den vej, som profeterne har vist os, så er det vigtigt for os at vide, fint nok, alle sammen
er enige, at de elsker Allah, men hvordan kan Allah elske mig? Det er Allah subhanahu wa ta'ala, han har fortalt os i Quran al-Karim. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهِ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبُكُمَ اللَّهِ. Sig til folk, sig til mennesker, at hvis I elsker Allah, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهِ فَاتَّبِعُونِ. Vejen, hvordan finder vi vejen til, at Allah kommer til at elske os? Det er at efterfølge profeten. Efterfølge Rasulullah sallallahu alaihi wa sallams vej. يُحْبِبُكُمُ اللَّهِ. Allah vil elske jer. Så tilbedelse er kun den, som er, som man gør for Allahs skyld, og et tilbær, at følge Allahs vej. Så der er to betingelser i hver eneste tilbedelse. En ibadah, en tilbedelse, til at være en tilbedelse, for at få en belønning, og for at Allah subhanahu wa ta'ala kan acceptere den fra os, er der to betingelser. Den ene betingelse, det er hvad? Ikhlas. Man underkaster Allah med oprigtighed, ikhlas. Og den anden, det er? Et tilbær. At man følger profetens vej. Det her, det er ibadah. Alle andre ting, som alle andre veje, det er ikke ibadah. Så ta'a, et tilbær, det er vejen til ibadah. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har vist os, Allah subhanahu wa ta'ala, han har fortalt os, at hvis I gerne vil have, at Allah han elsker jer, så følg profetens vej. Hans sunnah, sallallahu alaihi wa sallam. Så er der kun én vej, der leder til Allah, og det er profetens vej, der leder til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er det, som vi kalder for sirat al-mustaqim, og det er det, som vi kalder for den middelvej, eller gyldne vej, det er, som leder til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det her, det er en af de første usul, som Sheikh al-Islam, han nævner i den her bog. Det er en af de vigtigste ting, det er, at vi er ikke skabt for intet, men vi er skabt for et formål. Og et vigtigt formål, det er at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvordan tilbeder vi Allah? Den måde, som profeten, eller profeterne har vist os. Og ved at efterfølge deres vej. Det er sådan, tilbeder vi Allah subhanahu wa ta'ala. Og hvordan finder vi ud af, at det her det er en tilbedelse, eller det ikke er en tilbedelse? Vi finder ud af, at profet sallallahu alaihi wa sallam, han har accepteret den, eller han har vist os, eller han ikke har vist os. Så Ibn Qayyim, Shamsuddin Ibn Qayyim, rahimahullah, han har skrevet i sin nuniya. Jeg kommer nok med mange af hans nuniya, hvor han siger, for lil wahidi kun wahidan fi wahidin, a'ni sabil al-haqi wal-imani. For en, så bliv en i en. Det som jeg mener, det er den sande vej og imans vej. Hvad betyder det? Hvis man kan arabisk, så vil man kunne forstå, hvad Ibn Qayyim han mener. For en, for Allah, den eneste ene. Og bliv en, yani, din vej skulle være en til Allah. Yani, bliv en, yani, er kun for Allahs skyld, at du gør en ting. Fi wahidin, i den eneste vej, yani, og det er vej, som profeterne har vist os, som er sandhedens vej og imans vej. Yani, hans nunia, det er en rigtig lang nunia, som er virkelig spændende, der indeholder rigtig mange hikam og visdom. Rahimahullah. Det var den første mas'ala, som sheikhen har nævnt. Den anden mas'ala, som han nævnt, at anna Allah subhanahu wa ta'ala la yarda an yushrika bihi, an yushrika ma'ahu ahad fi ibadatihi. At Allah subhanahu wa ta'ala er ikke tilfreds med nogen som helst, der sætter nogle partner ved siden af Allah i hans tilbedelse. Hverken en engel eller en profet, som er nedsendt. Men alle de her, de er Allah subhanahu wa ta'alas tjener. Allah subhanahu wa ta'ala, det eneste, han vil være tilfreds med en persons handling, det er det, som der er at tawhid. At tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene og ene. Og forlade alle andre veje eller alle andre ting, udover at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala.
ham som laver shirk og sætter partner ved siden af Allah i hans tilbedelse. Sandelig, han har begået en af de største synder. Og Allah subhanahu wa ta'ala har gang på gang i Al-Quran Al-Karim understreget og fortalt os og vist os, at det er vigtigt for os at opretholde Allah subhanahu wa ta'alas enhed og Allah subhanahu wa ta'alas tawhid og ikke begå shirk. Allah subhanahu wa ta'ala siger i surat al-jinn, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Sandelig masajid, de tilhører Allah, lad være med at tilkalde andre ud over Allah. Lad være med at tilkalde andre, og lave dua til andre ud over Allah subhanahu wa ta'ala. Når vi siger, at lad være med at lave dua, hvad betyder at dua? Dua, det er enten dua al-mas'ala eller dua al-ibada. Dua er to slags. Der er to slags dua. Den ene, som vi kalder for dua al-mas'ala, og den anden, hvad? Dua al-ibada. Hvad er forskel på de to dua? Dua al-mas'ala, det vil sige, at man spørger Allah subhanahu wa ta'ala omkring noget. Når vi kalder for dua al-mas'ala, det er det, som i normal sprog, når vi siger, at jeg laver dua til Allah. Dua, det vi mener ved dua al-mas'ala. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala omkring noget, og Allah subhanahu wa ta'ala giver mig god hustru. Og Allah subhanahu wa ta'ala, der er kommet spil på læberne. Og Allah subhanahu wa ta'ala, yani, vejleder mig. Og Allah subhanahu wa ta'ala, jeg vil gerne have god karakter i imtihan. Og alle de her spørgsmål, vi stiller til Allah, og alle de ting, som vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala om, det kalder vi for dua'ul mas'ala. At vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala omkring noget. Og hvad angår den anden form for dua, som vi kalder for dua'ul ibada. Dua, som er tilbedelse. Det er, hver gang vi tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala med noget, så indbærer det en dua. Vi faster, og vi laver zakat, og vi giver zakat, og vi beder salat. De her ting, og vi går ud af hjemmet, vi kommer ind, alt de her ibadat, det indbærer, at vi laver dua til Allah subhanahu wa ta'ala. I salat, hvor mange gange laver vi dua til Allah subhanahu wa ta'ala? Mange gange. Det her, det kalder vi for dua og ibadah. Det er derfor, at Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har sagt, at dua er en ibadah. Dua i sig selv, det er ibadah. Og hvordan ved vi os med sikkerhed, at dua den er ibadah? Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Og sig til din befolkning, وَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Yes, her han siger til jer, at lav dua til mig. Yani, jeg vil lytte til den, eller jeg vil acceptere den, sandelig dem, som er hovmodige, yani, ikke vil tilbede mig, de vil komme i jahannam, mens de er udmydige. Altså det her, det er, i den her samme ayah, Allah subhanahu wa ta'ala opfordrer os til at lave dua. På den anden side, så siger Allah subhanahu wa ta'ala, at ham, som går imod min ibadah. Så det viser, at dua, det er ibadah. Det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger først, at lave dua, og ham, som går væk fra min tilbedelse. Så dua, det er en tilbedelse. Og det er derfor, man kan godt sige, ud astajib lakum, at jeg vil lytte til jeres dua, eller jeg vil give jer belønning for jeres dua. Begge ting kan menes med den her ayah. At jeg vil lytte til jeres dua, jeg vil acceptere den, og give jer det, som I ønsker, eller I har spurgt om, eller det kan også betyde, astajib lakum, yani, jeg vil give jer belønning for jeres dua. At den dua, I har udført i jeres salat, eller jeres andre ibadat, jeg vil belønne jer for det. Så, og anna al-masajida, som Sheikh, han har nævnt den her ayah, som et bevis, og anna al-masajida lillah, for la tad'u ma'a Allahi ahada, og sandelig masajid, de tilhører Allah, lad være med at lave dua til andre ud over Allah.
Den her dua, det indbærer både dua'ul mas'ala og dua'ul ibadah. Og som jeg også sagde tidligere, at Rasulullah alaihi wasallam, han har sagt, at dua huwal ibadah. Dua, det er tilbedelse. Og i en anden hadith fra Anas radiyallahu ta'ala an, og den her hadith er også marfu', hvor han siger, at dua mukhul ibadah. Dua, det er mukh, hvad betyder det? Jern. Det er ibadahs jern. Tingene bliver styret herfra. Det er kernen for det hele. Ligeledes dua, det er kernen for tilbedelse. Men det har en stor betydning. Når menneskerne de tilbeder Allah, så er det vigtigt at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala rent, uden at stille partner ved siden af Allah. Der er nogen, der vil måske misforstå det her, at der er nogle folk, der har tilbedt Allah rigtig meget. Så deres status hos Allah er meget tæt på. Yani de er tættere på Allah end mig. Så hvorfor ikke gå gennem dem? Yani, i stedet for at jeg skal gå direkte til Allah, så går jeg gennem de her folk. Der er i dag, hvor folk de skal møde med en højstående person, statsleder eller lignende. Hvad gør de så? De kan ikke komme direkte ind. De skal gennem nogle andre. Han kender ham, så skal de ind gennem vedkommende. Ikke også? Men sådan er det ikke hos Allah. Hvis du ringer direkte til en dronning, eller statsminister, eller hvad nu det kan være, så vil de blive sure på dig. Ikke også? Hvorfor er du ikke kommet gennem en sekretær? Og Allah bliver sur, hvis du kommer gennem en anden. Hvorfor er du ikke kommet direkte til mig? Udu'uni astajib lakum. Spørg mig, jeg vil lytte til jeres du'a. Subhanallah. Kæmpe forskel. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala er den mest barmhjertige over for sine skabninger. Han er mest barmhjertig over for os, mere end vores mødre. Og måske mere end os selv, hvor meget vi er barmhjertige over for egen krop. Allah er mere barmhjertig end os selv. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, han kan ikke lide, og han er ikke tilfreds med, at man tilbeder Allah gennem en engel, malak al-muqarrab, som er tæt på Allah, eller nabiyun mursal, eller en profet, der er nedsendt. Malak al-muqarrab, der er rigtig mange engle, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt, men der er nogen, som er tættere på Allah end andre. En af de mest tættest på Allah, det er hvem? Jibril, som er Sayyidul Malaika, som er englenes herre. Og den bedste af alle malaika. Man kan ikke komme gennem Allah, gennem Jibril. Ej heller gennem Jibril. Og wala nabiyun mursal. Og heller ikke gennem en profet. Yani selv heller ikke gennem vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som er det bedste menneske og den bedste profet, der blev sendt nogensinde på det her jord. For la tad'u ma'a Allahi ahada. Hvad er bevis for det? At lade være med at tilkalde andre ved siden af Allah. Ahada, det er generelt, det er ubestemt. Når noget der er ubestemt, så betyder det alt. Yani, at der må ikke være nogen som helst mellem dig og Allah subhanahu wa ta'ala. Hverken engel og hverken profet. Og der er forskel på, at Sheikh al-Islam han nævner, wala nabiyun mursal. Og heller ikke en nabi, som er mursal, som er rasul. Hvad er der forskel på en nabi og en rasul? Er der forskel, eller er det synonymer? Der er forskel. Hvad er forskel? Et hvert sendebud er en profet, men ikke en hver profet er et sendebud. Det er rigtigt. En hver sendebud er profet. Yani, hver rasul, han er nabi, men ikke omvendt. Det er rigtigt. Men hvad er forskel? Ja? Den ene kommer med en ny sharia, den anden ikke kommer med en ny sharia.
Der er rigtig mange forskellige definitioner på forskel. Hvad er der forskel på Nabi og Rasul? Der er nogen, der siger, at Rasul det er den, der kommer med en ny sharia, og en Nabi det er den, som er kommet med den samme sharia som den tidligere profet. Men hvis man ser på de her nusus, så den mest stærkeste holdning blandt vores ulama, det er, at Nabi det er den, som har fået nedsendt en sharia, og han er blevet beordret til at viderelevere den til nogle folk, som er enige med ham. Som ikke går imod ham. En profet, skal jeg sige det igen, en profet er den, som har fået en sharia fra Allah, som har fået åbenbaring fra Allah, og han er blevet beordret til at viderelevere den til nogle folk, som er ikke imod ham. Hvorimod er Rasul, det er også den det sendebud, som har fået åbenbaring for Allah, som har fået en sharia for Allah, eller en bog for Allah, og han er blevet beordret til at levere budskabet til nogen, som er imod ham. Som går imod ham, som ikke accepterer hans kald. Så det er forskel på en Nabi og en Rasul. Yani, de begge to får åbenbaring for Allah. De begge to kan få en sharia. Men forskel på dem, det er, at Nabi, han går til dem, som kommer med, som er enige med ham, og en rasul, det er den person, som går til nogle folk, der er uenige med ham. Og hvordan ved vi, at det som, der er meget berømt, at en Nabi, han kommer med en ny sharia, en rasul kommer med en ny sharia, og en profet kommer ikke med en ny sharia. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَا أَرْسَلَ مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍ إِلَّا إِذَا تَمَنَّ أَلْقَ الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ. At vi har ikke sendt nogen sendebud og nogen profet, men når han får åbenbaring fra Allah, shaitan han kommer og prøver på at påvirke ham. Så fra den her ayah kan vi finde ud af to ting. Den ene, det er Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt Nabi og Rasul forskelligt. At vi har ikke sendt nogen rasul, heller ikke nabi. Hverken profet eller sendebud. Det beviser, at det er to forskellige. Det er ikke én. Og forskel på det er ikke, at de får en åbenbaring, eller ikke får åbenbaring, eller sharia, eller ikke sharia. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, at de begge to får åbenbaring for Allah. Yani, de begge to får sharia for Allah subhanahu wa ta'ala. Så forskel på dem, det er nogen, der er enige med ham, for eksempel profeter fra Bani Israel. De fleste profeter, der kom fra Bani Israel, de blev nedsendt til Bani Israel, og de kom til deres egen befolkning, som var enige med dem, og de kæmpede ikke imod dem. I modsætning til Rasul, som kom til en befolkning, som var imod ham. For eksempel Nuh alayhi salam, han kom til, han blev nedsendt til en befolkning, som gik imod ham og kæmpede imod ham. Og som han selv sagde til Allah subhanahu wa ta'ala, og Allah, jeg har gået til de her folk på forskellige tidspunkter, om dag, om natten, og på forskellige steder, forskellige tider, men de adlyder mig ikke. Så det viser, at det er forskel på en nabi og en rasul. Så derfor vil der være nogle profeter og rasul, der vil komme på Yawm al-Qiyamah, der vil have rigtig mange efterfølge. Og der vil komme nogle nabi og rasul på Yawm al-Qiyamah, de vil ikke have en eneste efterfølge. Nogle siger, at det kan også være, at den her profet, han er blevet nedsendt til sig selv. Yani, han er ikke blevet beordret til at lade være budskabet videre til nogle andre, men han er nabi. Wallahu a'lam. Så den anden masala, det er, at man tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala alene, uden at sætte nogen ved siden af Allah subhanahu wa ta'alas side. Den tredje masala, det er, at ham, som har anerkendt Allah subhanahu wa ta'alas enhed og hans tawhid, og han har adlydt Allah, og hans sendebud, og følger
at din al-islam. Det er ikke tilladt for vedkommende at have kærlighed til dem, som går imod og bekæmper Allah og hans sendebud. Selvom det er den nærmeste person til vedkommende. Så derfor er det ikke tilladt, at man har kærlighed til dem, som går imod og bekæmper Allah og hans sendebud. Selvom hvis det er hans far, eller mor, eller bror, eller søster, eller hvem nu det er, hans familiemedlem. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم. At du vil ikke finde nogle folk, der tror på Allah og hans sendebud og den yderste dag. Du vil ikke finde nogle folk, der tror på Allah og den yderste dag, at de har kærlighed til dem, som bekriger Allah og hans sendebud, selvom det er deres fædre eller deres sønner. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger også i Quran al-Karim, Ya ayyuhal ladhina amanu, la tattakhidu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufr 'ala al-iman, wa man yatawallahu minkum fa'ula'ika hum adh-dhalimun. At O I som tror, lad være med at tage jeres fædre eller jeres brødre som awliya, som støtter og hjælper, hvis de foretrækker al-kufr over iman. Og ham, som tager dem som venner og støtter og hjælper, han, sandelig er han blandt dem, som er zalimun, som er undertrykt og begået uret. Og i en anden ayah i surah Ma'idah, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ. Ham, som har kærlighed til dem, eller venskab til dem, han er blandt dem. Og det er også en af de asluddin, en af dins, hvad hedder det, basale ting, som indbærer al-kalimat al-tawheed, la ilaha illallah, at man har wala wal-bara. Man har kærlighed til al-iman og mu'minin, og man har afsky, og man tager afstand fra al-shirk og mushrikin. Og derfor har, som jeg sagde til jer tidligere, ulama defineret islam med de her ord. Islam, det er al-istislamu lillah. Islam betyder, at man underkaster Allah med tawhid, med hans enhed. Yani, man underkaster Allah, at han er den eneste, der har ret til at blive tilbedt. Og man adlyder ham, og man tager afstand fra shirk og dem, som begår shirk. Det her, det er hvad? Definition for islam. Og Imam al-Tawheed, Ibrahim alayhi salam, han har også bekræftet det her, at holde afstand, afsky for shirk og mushrikin, og da han sagde til sin far, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ. Da han sagde til sin far og sin befolkning, til sin folk, jeg er bari, jeg tager afstand fra det, som I tilbeder. Illa alladhi fatarani. Undtagen min egen skaber. Undtagen den, som har skabt mig. Så derfor er det ikke tilladt for dem, som tror på Allah, han sender bud og underkaster sig islam, at man har mu'alat til hvem? Til mushrikin og shirk. Fordi mu'alat og kærlighed og støtte, det tilhører kun Allah subhanahu wa ta'ala, som er sandheden. Så derfor, kærlighed og hjælp og støtte og venskab, det er kun til iman og mu'minin. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, I finder ikke, la tajidu qawman, I finder ikke blandt folk, der tror på Allah, yu'minuna billah, wal yawm al-akhir, yuwadun, der tror på Allah, at de har den her form for kærlighed. Og det her, det er en asluddin, og en af dins basale principper, fordi det kommer under la ilaha illallah. La ilaha illallah, det er den allerførste ting, som man udtaler og ytrer, når man accepterer islam, når man underkaster sig Allah subhanahu wa ta'ala.
Og wala wal bara, det er i andre ord forkortet dem, al wala wal bara, det kan forkortes med kærlighed og afsky. Og wala wal bara, det burde kun være til Allah og hans sende bud og mu'minin. Og bara, det vil være til mushrik, mushrikin og shirk. Det er derfor, hvis en person han elsker iman, så kalder vi ham, at han er muwali til iman. Eller han elsker Allah, han er muwali til Allah. Eller lidende. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, innama waliyukum Allah, wa rasuluhu, wa alladhina amanu, alladhina yuqimuna salat, wa yu'tuna az-zaka, wa hum raki'un. Sandelig, yes, wali, det er Allah, og han sender bud, og dem, som er troende. Så vores wala, den skulle gå til Allah, og han sender bud, og de er troende. Og jeg vil også sige, at der er forskel på noget, vi kalder for muwalat, og at-tawalli. Det kommer ud fra den samme, samme princip, eller samme ord, men der er forskel. Muwalat til mushrikin wal kuffar, det er at have kærlighed til dem. Det er en af de store synder fra kabair. Men det her, det kan lede nogle gange til al-kuffar. Det er derfor, ulama, de har fordelt al-muwalat i to. At-tawalli og muwalat. Hvad betyder at-tawalli? Og hvad betyder al-muwalat? At-tawalli, det er også kommet i al-Qur'an al-Karim, hvor Allah subhanahu wa ta'ala han siger, وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَهُوَ مِنْهُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ. At ham, som har tawalli til dem, han er blandt dem. Så tawalli, det er, at man har kærlighed til shirk, og man har kærlighed til kufr, og man har kærlighed til dem, og man støtter og hjælper dem imod mu'minin, imod de troende. Og det er der, hvor den her qa'ida, den her princip, den kommer frem. At når man har kærlighed eller mu'alat til ashirk og mushrikin, og man støtter dem imod muslimerne, det er der, hvor vi siger, at det her det er tawalli. Og tawalli af kuffar og mushrikin, det kan være, eller det er faktisk kuffar akbar. Og hvis det er en muslim, der udfører det, så bliver han murtad, så bliver frafaldet han. Så tawalli, det er at have kærlighed til ashirk, eller kærlighed til al-mushrikin, og man hjælper andre imod muslimerne, for at shirk, det skal overkomme. Det kommer ind under hvad? At-tawalli. Og den anden form, det er mu'alat. Mu'alat, det er kærlighed. Generel kærlighed. Det kan være kærlighed til mushrikin på grund af noget værtslige ting, noget dunia-mæssige ting, eller på grund af måske familiebånd eller lignende. Hvad angår det her mu'alat, det er også haram, men det er en stor synd, men det er ikke, hvad hedder det, af shirk, eller det ikke er ridda, ligesom det er, ligesom tawalli det er. Og det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, når han nævner mu'alat, så nævner han i Qur'an al-Karim, ya ayyuhal ladhina amanu, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Og I som tror. Yani, Allah subhanahu wa ta'ala, hvis det var tawalli, så havde Allah subhanahu wa ta'ala ikke sagt, og I som tror, fordi så var de frafaldet. Men Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, og I som tror. Yani, de er stadig muslimer, men de begår en stor synd. Og I som tror, lad være med at gøre min fjende og jeres fjende til jeres venner. At I sender en kærlighed
hilsen til dem. Allah subhanahu wa ta'ala, han nedsendte den her ayah faktisk ved en begivenhed, der skete i Rasul sallallahu alaihi wa sallam tid. Og har I hørt omkring en, der hed Hatib bin Abi Balta'a? Hatib bin Abi Balta'a, det var en sahabi. I starten af Medina tidspunkt, hvor Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han havde lavet hijra til Medina, så havde folk efterladt alt, hvad de havde, også deres familie i Mekka. Så der er nogen, der havde nogle familiebånd i Mekka, som beskyttede deres egen familie, selvom de blev muslimer, deres mænd eller deres egen familiemedlemmer, de blev muslimer, og de lavede hijra til Mekka. De havde hijra til Medina. Men de havde nogle hjælpende hånd i Mekka. Men Hatib bin Abi Balta'a, han havde ingen hjælpende hånd. Da Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han havde planer om at gå ind i Mekka overtage al-Makkah al-Mukarrama, så havde han lavet en plan. Hatib bin Abi Balta'a, Hatib, hvad gjorde han? Han sendte en lille brev til mushrikin i Mekka. At pas på, at Rasul sallallahu alaihi wa sallam vil komme med en kæmpe stor her. Så Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt den her ayah. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam fandt ud af det. De hentede Hatib bin Abi Balta'a, og ligeledes fandt de det brev hos en kvinde, der var på vej til Mekka. De havde ikke fået det her brev endnu, men de fandt ud af det, og så sendte Rasul sallallahu alaihi wa sallam to bud efter det brev, som Hatib han har skrevet. Og de hentede den, og de kunne se, hvad han har skrevet, at de skulle passe på, at Rasul sallallahu alaihi wa sallam kom med en kæmpe stor hær. Det var en alvorlig handling, fordi det er at hjælpe mushrikin imod muslimerne. Men så Umar ibn al-Khattab, hans modighed, den ledte til at sige til Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da'ni aqdu unuqa hadha al-munafiq. Lad mig tage hovedet af den her munafiq. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam sagde, tag det roligt, Umar. Lad os spørge, hvad har fået ham til at gøre det her? Så Hatib, han sagde, ja Rasulallah, wallahi, det er ikke fordi jeg har kærlighed til shirk eller mushrikin, men hver eneste af os, der har lavet hijra fra Mekka til Medina, de har en familie, eller en kabila, eller en stam, der kan passe på deres familie. Men ja, Rasulullah, jeg har ikke nogen. Så jeg vil gerne have med det her brev, at det skulle passe på min familie. Fordi jeg har ikke nogen, der kan hjælpe mig. Så derfor jeg har gjort det her. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han lader ham gå. Og at det viser, at hvis det var kærlighed til shirk og mushrikin, og for at shirk og mushrikin, og det skulle, de skulle sejre, så ville det have været en ridda. Så ville det være tawalli. Men det var ikke for det formål. Men alligevel var det en kæmpe stor synd. Men Hatib var blandt hvem? Ahlul Badr. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har tilgivet den, inna Allah ittala'a ala ahli Badr. At Allah subhanahu wa ta'ala har set på ahli Badr. Dem, som kæmpede i slaget i Badr. Og han sagt, if'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. At gør, hvad I har lyst til, jeg har tilgivet jer. Det er fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han vidste, at de her fra ahli Badr, de vil dø i en tilstand, hvor de var stadig muslimer. Så det er forskel på at tawalli og mu'alat. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, ya ayyuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda. Lad være med at tage min fjender og jeres fjender som awliya, som I sender kærlighed til. Og det var den her ayah kom ned på grund af den her qissa, som jeg har nævnt, af Hatib radiyallahu ta'ala anhu. Så kærlighed til kafir, det er ikke nødvendigvis, at det tager ens iman væk.
Men at have kærlighed til kufr, for at kufr skal sejre, det er udelukkende ridda. Og det kan vi se ved tawalli, og man yatawalla minhum, og man yatawalla hum minkum, for innahu minhum. At ham, som har tawalli, ikke mualat, tawalli, han er blandt dem. Yani, han er blandt de mushrikin. Så tawalli, det er, der bortfælder man fra islam. Så det er, men en mu'min, en der tror på Allah, han sender bud, han burde hverken have mualat eller tawalli til dem, som går imod Allah og han sender bud. Og derfor er det vigtigt for en muslim, at han skal have kærlighed og mualat og wilaya til mu'minin, til Allah og han sender bud. Og have afsky for shirk og mushrikin. Det her, det er tre masail, som Sheikh al-Islam, Muhammad ibn Abd al-Wahhab, rahimahullah, han har nævnt. Den første, det er, at formål, hvorfor Allah subhanahu wa ta'ala har skabt os, og hvilken vej, der leder til det her formål. Den anden, det er, at han har vist, han har fortalt os i den her bog, at der er kun én vej, og det er direkte vej til Allah, og ikke sætte nogen partner ved sådan Allah subhanahu wa ta'ala, ikke begå shirk. Og den tredje punkt, det er, at en mu'min, en der har underkastet sig Allah, har kærlighed og mu'alat kun til Allah, at han sender bud og mu'minin, og ikke til mushrikin. De her tre usul, det er nogle af de vigtige principper i islam, som det er baseret på. Wallahu a'lam. قال المؤلف رحمه الله اعلم ارشدك الله لطاعته ان الحنيفيه مله ابراهيم ان تعبد الله وحده مخلصا له الدين وبذلك امر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال الله تعالى وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ومعنى الا يعبدون يوحدون وعظم ما امر الله به التوحيد وهو افراد الله بعبادته وعظم ما نهى عنه الشرك وهو دعوة غيره معه والدليل قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا بارك الله فيك لا معلش شيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمه الله نيونا اعلم ارشدك الله لطاعته. Det er den tredje gang, han viser kærlighed og barmhjertighed til dem, som studerer hans bog, og laver dua til dem, som lærer ilm og viden. Og han siger, I'lam, ved, må Allah subhanahu wa ta'ala vejlede dig til det, som der er rigtigt, det, som der er godt. Og det er det, som vi alle sammen arbejder for, at få vejledning fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og han siger, at anna al-hanifiyya millat Ibrahim. Hanif betyder, at man er kun ensindet. Man har kun en vej, man følger. Og det er millat Ibrahim. Ibrahim alayhi salams vej. Og det er Allah subhanahu wa ta'ala, han har beordret os til at følge. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, thumma awhayna ilayk, så har vi lavet wahi, åbenbaring til dig, an ittabi' millata Ibrahim hanifa, at du skal følge Ibrahim alayhi salams milla, som er lige vej. Hvad er millat Ibrahim? Ibrahims milla, det er at tawhid. Det er Allahs enhed. Fordi det er det, han har efterladt til dem, som kom efter Ibrahim alayhi salam. إذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. Det han sagde til sin far og sin folk, jeg tager afstand og jeg har afsky fra det, som I tilbeder. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. Undtagen ham, som har skabt mig, han skal vejlede mig. Så Ibrahim عليه السلام, han har efterladt ved at tawhid. Det er det budskab, han har givet til sin far og sin folk, at jeg tilbyder kun Allah subhanahu wa ta'ala, som har skabt mig.
Og som jeg sagde, at det er det, som han har efterladt sig til sin familie. وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Og han havde efterladt de her ord, de her ord, yani at tawhid, fi aqibihi, i sin, blandt dem, som kom efter ham. Hans efterkommer, måske ville de vende tilbage, yani vende tilbage til tawhid, og vende tilbage til Allah subhanahu wa ta'ala. Så la ilaha illallah, det er kalimat tawhid, og tawhid, det som vi sagde, det er også millat Ibrahim. Og hvordan ved vi, at det er millat Ibrahim? Det er fordi, han sagde, at jeg vil tilbede Allah, som har skabt mig. Så det er derfor, ulama, de siger, at ordet la ilaha illallah, der er mange, der oversætter den på mange forskellige måder, og fortolker den på mange forskellige måder. Men i virkeligheden, la ilaha illallah, det betyder, la ma'buda haqqun, og bihaqqin illallah. Der er ingen, der har ret til at blive tilbedt med sandheden, undtagen Allah. Vi ser mange oversættelser, hvor der står, der er ingen Gud ud over Allah. Men i virkeligheden betyder la ilaha illallah, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt for uden Allah. Det betyder også, at alt det, som der bliver tilbedt for uden Allah, det er ikke sandheden. Allah subhanahu wa ta'ala, han er den eneste sand ma'bud, der bliver tilbedt. Og det er en af de vigtigste wajibat, obligatoriske handlinger for os at udføre. Det er Allahs enhed og holde os væk fra ash-shirk. Og det er også det største budskab i Anbiya alayhi salams da'wa. Ibrahim alayhi salam, Nuh alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, vores elskede profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alle profeter kom med det her budskab, at budskab er at tawhid til os. At tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene. At Allah alene har ret til at blive tilbedt, og der er ingen der andre ud for uden Allah, der har ret til at blive tilbedt. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ الرَّسُولَ. Jeg har nedsendt i hver eneste umma et sendebud. Hvorfor? Hvad kom de med? At i'budu Allah, wajtanibu at-taghut. At de kom med det her budskab og den her da'wa, at de skulle tilbede hvem? Allah. Og holde sig væk fra dem, fra at-taghut. Så et af de formål med at sende de her profeter og sende bud, det var, at de skulle vejlede folk til at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene. Og wajtanibu at-taghut, og de skal holde sig væk fra at-taghut. En at-taghut, som jeg sagde, at alt andet, der bliver tilbedt for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Så vores formål, som vi talte omkring tidligere, det er, at vi blev tilbedt til at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala, eller vi er skabt til at tilbede til Allah subhanahu wa ta'ala, og det er derfor, Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt de forskellige sendebud, og advarer os imod ash-shirk, som går imod vores skabelses formål. Og derfor så skal et menneske, et muslim, underkaste sig Allah og hans tawhid. Og derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt os. Derfor profeterne, de kom med samme budskab fra Allah subhanahu wa ta'ala i forskellige tidspunkter. Og mujaddidin af den her da'wa, de kom også med det samme budskab fra Allah subhanahu wa ta'ala. Blandt andet vores sheikh, rahimahullah, al-mujaddid, Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullah subhanahu wa ta'ala. Han kom også med den samme budskab fra Allah, som indbærer at-tawhid og advarer folk fra ash-shirk. Det er den største ibadah, man kan udføre. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os tawfiq til at være muwahidin, til at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala alene. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os fra shirk. وصلى الله تبارك وتعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فعل التطوع غير لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم لنا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس